Hejsa, jeg hedder Gustav, og jeg elsker at kigge på fugle. Men der er faktisk en lille ting, som gør det lidt sjovere, det er, hvis man kender deres lyd, altså deres stemme. Jeg har lavet 8 videoer, hvor jeg præsenterer dig for de fugle, jeg synes, der er allerdejligst at lytte til. Og fuglen, vi skal høre om i denne video, det er denne her. Klokken er tidlig morgen. Det er her, man hører allerflest fuglestemmer. Men man behøver ikke stå op klokken 4 for at tage og høre fugle. Man kan høre fugle hele tiden. Men den her, det skal handle om nu. I kan faktisk høre den bag mig. Ikke nok med, at den er en af de allersmukkeste fugle i hele Danmark, så er den også den, der er allerbedst til matematik. Den kan nemlig tælle til 7. Den siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er guldspurven. De her ramser er sindssygt gode, men husk på, fuglen tæller ikke til 7. Den siger dy, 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 dy. Altså, den siger ikke 1, 2. Så man skal ikke underlede for en fugl, der lige pludselig begynder at sidde og tælle, vel? Den siger dy, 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 dy. Guldspurven kan en mega sjov ting. Ligesom os mennesker, så har vi dialekter. Det vil sige, at jeg kommer fra Nordjylland, så jeg kan tale sådan på en rigtig sjov måde. Er du fra Fyn, så kan du tale rigtig, rigtig sjov. Men guldspurven, den har også dialekter. Så det vil sige, at hvis den er fra Nordjylland, så kan den sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er guldspurven en bornholmer, kan den sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er ikke nødvendigvis sådan, det er. Men guldspurven har nemlig forskellige måder at tælle på. Men det er bare, man kan altid høre den guldspurve, fordi den siger dy, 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 dy. Eller med en mellemrum eller længere. Så det er sådan samme ramse, men de kan svinge lidt fra, hvor den kommer fra.